Først så skal vi definere, hvad visdommens ligning er. Og nu ved jeg godt, det lyder jo som om, at jeg er en reakarnation af, af Søren Kierkegaard. Og Din titel er jo filosof, ikke? Ja, jo, jo, jo. Det er sådan altså en stærk en titel. Men, slags ja, jo, jo. Ja, det kan, jeg, det kan vi også godt kalde ja. mig. Men, men lad os lige blive filosof. Okay, også fordi <laughs> også, også, det er jo ikke en beskyttet titel. Det skal man huske på. Okay. Så du er jo også lidt. Ja, okay, ja. Okay. Skal den lande op det til min Wikipedia, <laughs> når vi er færdige her? Så vi kan alle sammen være filosoffer. Ja, ja. Øh, prøver, den her bog, den er, jeg er cirka en tredjedel inde i den Og øh, jeg, jeg mener det virkelig, når jeg siger, at jeg, jeg synes, at den er fremragende Og jeg elsker Hvorfor, alle de der to, to what the fuck data, der er inde i ja, ja. omkring Du har været inde på nogle af dem her, men også det der med, at alle celler i kroppen bliver skiftet ud ja. i, løbet en, I løbet af en syvårig periode ja. Jeg klogede mig med lige præcis den reference, uden at sætte dig på til Esben i sidste program Jeg slugte, jeg, du jeg slugte råt Så ser også hvordan kan man blive, alt afhængig af, hvilken social klasse man kommer fra så det der med at holde det ægte, det er noget, jeg har hørt rigtig meget, fordi du er overfor Aarhus, ja, ja. ligesom mig. Jeg ved godt, du kommer op fra Nordjylland, men du er for Aarhus. I den grad. Og du kender også nogle af dem, jeg kender omvendt, ja. og du ved også godt, at der er en lidt låren holdning til, hvis man migrerer østpå over ja. til København, så er man lidt en forræder. stikker noget under. Ja. Og pludselig er blevet for fin til det ene og det andet, og uha, øh, skud dig går, I ved, hvem jeg er. Så kunne du komme og besøge os. Hav og bakke, etc. Så det der med at holde det ægte, det har altid øh, været lidt et å for mig. Ja. Øhm, men det glæder mig rigtig meget at høre, at der er jo ikke er noget at holde ægte, fordi der er jo ikke noget tilbage af den person fra Aarhus. Jeg har boet herovre i mere end 10. Der, ja. der er 0% rent genetisk tilbage. Ja. Så tusind tak for det. Ja, jeg det var så lidt bare, en kæmpe deres... stang til retten af dit liv. Ja. Jeg tror, jeg taler for den bøde del af Danmark, når jeg siger, at det der med sådan nogle håndgribelige fakta, ja. de er rigtig gode. Øh, og jeg er ellers ikke den store sådan, monsterkøber og selvhjælpsbøger, men... Nej hold da op, hvor er det rart det her. Også fordi jeg synes jo, der er underliggende, nu må du mig, hvis jeg siger noget forkert, Morten, i, din dine budskaber generelt der, der ligger lidt drømmen om et lille paradigmeskifte i måden, vi har indrettet vores samfund på. Er det rigtigt? Ja, det er fuldstændig rigtigt. Nej, Al altså, ja, du ved, ikke er alene. Nej. For jeg, jeg føler mig lidt vanvittig ja. nogle gange. Nej, det skal du ikke. Dejligt. Altså, men altså nogle gange, så skal man jo være så skal man være ude af sig selv for at finde sig selv. Og sådan er det jo også med systemskifte, at, at, at vi skubber til en masse ting, mm. Og jo mere vi skubber til det, jo mere bliver vi forvirret over, hvad det så skal blive til, eller om det nogensinde bliver til noget. Jeg tror bare, at vi skal tillade os at være i det intellektuelle, følelsesmæssige kaos langt mere, end vi er. Fordi hvis vi kigger på de infrastrukturer, som vi eksistentielt i dag som samfund baserer vores liv på, så bliver vi altså bare mere ensomme. vi har en lavere mental trivsel. Man giver helt et eksempel. Hvis du kigger på børn i aldersgruppen fra 8 til 11 år, så er følelsen af livstilfredshed faldet år ud og år ind i mere end halvandet år ti. Og en af definitionerne på sindssyge, det er jo for Søren at blive ved med at gøre det samme i forventning om et andet resultat. Mm, så vi har yeah. behov for et paradigmeskifte. Psykopaten, ja. Og på hvor du lige refererer til det her med, at der er ikke noget som helst tilbage af os, der sidder her om syv år, så når vi mødes igen, så er vi simpelthen... Så kan vi jo lave et nyt program. <laughs> og det skal vi. Og så må vi selvfølgelig håbe, vi må selvfølgelig håbe at vores erindringskraft er her, så vi kan huske, at vi var sammen, så vi kan glæde os over, at vi ses igen. Det var det, jeg trippede over. Det var <laughs> ja. selv, selv mine minder er ikke i det samme kar, som de var engang. Jeg altså, Jeg kan jo ikke Nej. Jeg kan jo ikke være. altså kan mig sikker på, at mine minder er rigtige Jeg den jo at de Jeg flyttet over. Ja, og Hvis... man ser dem jo Ja være. Jeg kan jo og vi altså, har jo løbende de, de sidste 10 år. Esben og jeg, vi er jo blevet til alt det, vi grinede af, da vi er uh, intercity i Lynet ja. har ikke? At de der <laughs> amatører, der gik op i uh, Third Wave kaffe og lavede ja. CrossFit i Kødbyen og ser os her 10 år senere, ikke? At, ja. <laughs> at, at, at vi har hoppet i med begge ben, men vi har i det mindste formået at os over det. Fuldstændig. Man må ja. grine på vejen. Men jeg vil da også ja, sige, man. altså løbende, og det, det, det kommer jo til en. Øh, forhåbentlig, som man bliver ældre. Det ligger jo sådan lidt nogle gange også. Jeg ved ikke, om det er en falsk sandhed, ja. men jeg tror lidt, vi vokser vokset op med den der med, kommer tid, kommer råd, og når du bliver ældre, så bliver du klogere. Men så finder man roen. Mit indtryk er rigtig meget, at der er også mange, der bliver ældre, og så væsentligt dummere. Så jeg tror, vi ja. har arbejdet lidt på også at tillade ja. os at forny os selv undervejs. Er, er det en falsk sandhed? Nej, nej, nej. Ja, jo, det er en falsk sandhed. Godt. At det her med, at altså, med alder kommer visdom. Det er, at, løgn. det er faktisk en af de falske sandheder, jeg også behandler. Fordi at først så skal vi definere, hvad visdommens ligning er. Og nu ved jeg godt, det lyder jo, som om, at jeg er en reakarnation af, af Søren en Kierkegaard. Din Sukre, titel Tessa er jo filosof, ikke? jo, ja, jo, jo, jo. Det er sådan en stærk en titel, en CEO. Jo, jo, Ja, det kan, jeg, det kan vi også godt kalde ja. mig. Men, men, lad os lige blive filosof. Okay, okay. Også, <laughs> også, også, fordi, det er jo ikke en beskyttet titel. Det skal man huske på. <laughs> okay. Så du er jo også lidt. Okay. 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 Skal den så... op det til min Wikipedia, når vi er færdige her? <laughs> så vi kan alle sammen være filosofer, øh, hvis vi ønsker det. Som jeg synes, det bare handler om at have en kærlighed til visdom. Øh, som, som, som ordets øh, oprindelige betydning også øh, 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 udspringer af. Men bare lige tilbage til det her med, mm. at den falske sandhed om, at jo ældre vi bliver, jo visere bliver vi. Jamen, så kan vi sådan set bare alle sammen læne os tilbage og vente på, at vi bliver endnu mere gråspringte i skægget, end jeg er nu, og så kommer den hele store ja. epifani til os, og pludselig kan vi se. Brømmen. Altså klarsynet nøjagtigt. Nej, det er interessant det er at gå tilbage til, hvad er øh, elementerne, hvad er bestanddelene i skabelsen af visdom? Det ene, det er jo oplevelsesvolumen, det vil sige, hvor mange oplevelser er det, vi de facto har haft. Det, det i sig selv genererer jo ikke visdom, men det betyder, at vi har mange oplevelser at sanse i. Så det er det næste aspekt. Det er, hvor dygtig er vi til at sanse, når vi har en oplevelse. Forestil jer nu, at vi har en oplevelse, men vi har sådan set slet ikke slået vores sanseapparat til. Øh, vi hverken hører, eller ser, eller dufter den oplevelse, vi er i. Vi går ganske simpelthen bare igennem oplevelsen altså mere eller mindre sanseresistens. Nu skal vi forestille os, at vi har mange oplevelser, og vi sanser alt, hvad der overhovedet er at sanse i den oplevelse. Mm. Det gør os heller ikke vise, men det bringer os til et potentiale for visdom. Fordi det sidste, det er, at vi kan oversætte vores oplevelser, som vi har sanset, til erkendelser. Og det har intet som helst at gøre med alder. Jo, vi skal selvfølgelig op i en vis alder, før vi begynder at have erkendelse, undskyld, øh, øh, sanserapparatet mm. bevidst, og vi også begynder at vide, hvad erkendelse er. Men det er årsagen til, hvorfor man kan møde nogen, der er 35 år gammel, der de facto er mere vise på bestemte livssituationer end nogen, der er 47 eller nogen, der er øh, 77, fordi de har hverken sanset i de oplevelser, de har haft, og de få gange, de har sanset, har de heller ikke har oversat det til erkendelser. Så det er simpelthen falsk sandhed, at vi tror, at visdom kommer med, kommer med alder, så du har fuldstændig ret. Jeg er glad for at ja. høre. du det, men jeg har fuldstændig ret. Og jeg synes jo sådan set... Det, vi kan stoppe programmet nu.